Lauro, det er navnet på en kanin i en bog, der hedder Watership Down, som i daglig tale hedder Lille Lerpotte, og på den måde så passer det meget godt sammen med det, der nu er vores levevej, men som ikke var det dengang. Jeg er vokset op på Rudolf Steiner skole, og der har man meget med de kreative fag, helt fra de helt små klasser. Da jeg så nåede i de sidste år på skolen, så skriver man sådan en stor opgave på Rudolf Steiner skole, og der skulle jeg vælge et emne, og den stod sådan lidt mellem, skulle jeg vælge noget fysik, som jeg også var meget interesseret i, eller skulle jeg vælge noget kunst, som ellers var det, som jeg oplevede som værende det, jeg var bedst til. Og så valgte jeg, at det skulle være kunst, at det skulle være skulptur, for jeg kunne godt lide at arbejde i ler. Og så lavede jeg en stor skulptur af en pige, og opdagede, at det at stå og arbejde med det i så lang tid, som det kræver at lave så stor en skulptur, det fik mig ind i noget andet, som tegningen aldrig havde gjort. For mig, der er ler. Det kan både gå den ene vej og den anden vej. Man kan presse leret, men man kan også bygge på. Det kan man ikke med hverken sten eller træ, for eksempel. Så for mig, der er det en evig foranderlig proces at arbejde i ler, som man altid kan gå tilbage fra, og man kan gå videre fra den, men man behøver ikke at stå stille i den, og man behøver ikke at nå til et resultat. Men leret, det kan ændre sig rigtig radikalt undervejs i udtrykket, og det kan jeg godt lide. Fragmenterne er opstået som farveprøver til at starte med, til maskerne. For ikke at ødelægge en maske med noget glasur, der ikke virkede, så har jeg lavet små øjne, som kunne vise, hvordan glasuren ville falde på en maske. Først var der et øje, så var der en mund, så var der et øre og et tiløre. Og på den måde så er vi nået til at have dækket de basale sanseapparater, vi har i ansigtet. Konceptet med fragmenterne er så åbent, at det efterlader et rum for en interaktion mellem mig og så den, der køber. Og det kan jeg godt lide. Det har været noget, der har gennemsyret meget af min kunst, før jeg begyndte at lave kunst, som jeg selv solgte. Det er, at hvis jeg kan give noget videre til nogle andre, som de kan lave et færdigt kunstværk af, så synes jeg, at det er mere værd, end at jeg sælger mit færdige kunstværk. Så for mig er fragmenterne fedt, fordi at det bliver byggeklodser, som andre kan bruge til at bygge med.